Skulpturanalyse af kaldeskulptur. Skulpturen her forestiller en Chorus, som er en mand. Chorus har en T-formet krop, store udstående øjne og unaturligt hår. Skulpturen står i frontalstilling med det ene ben foran det andet. Armene er lige ned langs kroppen. Chorusen er nøgen og har et smil. Skulpturen kan dateres til den sene arkaiske periode. I den arkaiske periode var skulpturfærdighederne ikke så gode, derfor laves de i frontalstilling, og ofte er der ikke lavet noget på bagsiden. Det vides så ikke lige ved denne, da man ikke har fået et billede af bagsiden. Disse ikke så udviklede færdigheder ses også på andre punkter, som de unaturlige idealistiske kropsidealer, f.eks. T-kropsformen, de store øjne og det urealistiske hår. Grunden til, at den kan dateres til den senere arkaiske periode, ses på, at den alligevel har flotte detaljer i muskulaturen, altså i forhold til en tidlig arkaisk periode, hvor hvis man kigger på en anden Kora eller Chorus, ikke ser samme detaljer. Og så kan man selvfølgelig også se, at den er fra den arkaiske periode på dens karakteristiske arkaiske smil. Skulpturen stammer fra sådan et Middelhavsområde, hvor folk levede i bystater, og de her polis, og hvor de levede i aristokrati eller enehersker. Grækerne grundlagde de her kolonier i Egypten, hvilket denne skulptur afspejles fra. Man kan forestille sig, at skulpturen har været lavet af rige mænd, der ligesom har ville fremme deres egen pragt og storhed, eller så skal det forestille det ideelle menneske, eller så er det kunne man forestille sig, at skulpturen har været stillet op ved helligdommen, eller ved offerritualer, eller sådan ritualer. Jeg har valgt at perspektivere Chorusen til en skulptur fra den tidligere højklassiske periode. Den her Kritos-dreng. Skulpturen her er nyere end Chorusen, og som man har analyseret, ses især på detaljerne omkring hele kropsformen og muskulaturen, og selve udarbejdelsen af sådan, det, der skal forestille huden, som er udarbejdet på en måde, så huden ser helt blød ud. Det er et klart tegn på en forbedring af arbejdet på skulptur, hvilket også forklarer, at den er dateres til cirka 480 før Kristus, som er der, man siger, at den arkaiske periode slutter, men det er selvfølgelig cirka tal. Så der ses en klar forbedring her. Øjnene er der stadig sådan store, en smule udstående, ikke helt så voldsomt som på Chorusen, jeg analyserer. Der er stadigvæk frontalstilling og helt klart tale om en ideal krop i form af T-formen. Ansigtet har dog flere detaljer og kan muligvis genkendes. Nu kender man jo ikke personen, men i datiden, på det tidspunkt har den muligvis kunne ligne en person. Hvilket måske bekræfter, at de blev lavet af rige mænd, der ligesom ville fremme deres egen pragt ved at stå på den måde. Kritos-drengen er derfor også, som står dateret fra slutningen af den arkaiske periode, altså starten til den tidligere højklassiske periode i 480 før Kristus.